NET er en kræftsygdom, som kommer i de her neuroendokrine celler. Og det er egentlig celler, hvor nervesystemet møder hormonsystemet, altså det endokrine system. Og ligesom i alle mulige andre celler i kroppen, kan der opstå kræft. Og det NET er, kan man sige. Det er en kræftform, som er de her specielle celler i kroppen. NET kan man få i alle mulige steder i kroppen. Det findes i stort set hele kroppen, men er jo hyppigst der, hvor der er rigtig mange neuroendokrine celler, som er det kommer fra. Og det lader sig være primært i tarm og bugspytkirtel, tyktarm, lunger. Det er der er hyppigst af neuroendokrine celler. Når man får diagnosen neuroendokrin tumor, så er det ret afgørende, at det er den sygdom, man har fået, og ikke alle mulige andre sygdomme. Selvom det stammer fra det samme organ, det vil sige, hvis man har fået en bugspytkirtel neuroendokrin tumor, så er både behandlingen og prognosen helt anderledes, end hvis man havde fået en anden kræftsygdom i bugspytkirtlen. Man ved ikke, hvorfor man får NET eller neuroendokrine tumorer. Det er ikke forbundet med nogle af de almindelige risikofaktorer, vi har. Rygning, overvægt, dårlig livsstil. Så i langt de fleste tilfælde, så kommer det bare uden vi kan finde nogen forklaring. Så er der en lille bitte del, hvor vi kan finde en genetisk forklaring, altså hvor man har en eller anden fejl i sin arveanlæg, der gør, at man får NET. Men det er kun en meget lille del, og det er kun noget, vi typisk mistænker, hvis folk får det i en meget ung alder, f.eks. før man er 30-40 år gammel. NET er en meget bred gruppe af kræftsygdomme, og der er nogle NET-sygdomme, som opfører sig desværre ligesom almindelig aggressiv kræft, hvor det er en meget alvorlig sygdom. Men der, hvor det adskiller sig, det er, at der er en stor del af NET, som er en fredsommelig form for kræft, forstået på den måde, at det er noget, der vokser langsomt. Og det er også vigtigt at sige, at hvis man har NET, så kan man sagtens leve et godt liv og et langt liv, selvom sygdommen har spredt sig. Vi har mange patienter, som er diagnosticeret med sygdom, sådan spredt mange steder i kroppen, men som alligevel, når vi får startet behandling, har en høj livskvalitet og lever lang tid med det og kan opretholde på mange måder et normalt liv.